Jo, jeg kommer kørende, og der kommer en løbende over til mig og siger, at jeg ikke skal køre af på grund af, der er politirazzia, men det nåede jeg ikke, før der kom en politimand løbende og stoppe mig der. Altså, vi har kontrolleret 9 knallerter, og der er 3 af dem, der er ulovlige, og så en enkelt eller 2 småsager ud over det. Når jeg siger ulovligt, så mener jeg, at de kører for hurtigt i forhold til det de må, ikke? 30 km/t, det går alt for fucking langsomt. Ja, det er sgu lidt slow cyklist. Er UF i søvn bag rattet? Jeg accepterer op til 39 km/t. Hvis den bliver målt til 40 med den margen, der er på det, så får man en bøde, og bliver den målt til 43 eller derover, jamen så får man en bøde, plus der er gentagelsesvirkning på. Og det vil sige, hvis man bliver nappet 2 gange inden for 3 år, så tager vi hele knalleren. Jeg trak den over rullefeltet, og så fik jeg målt den der, den kørte 62 deromkring her, altså. Og så fandt jeg noget i frem, fordi jeg bedte mig om det, og så skrev en hel masse papirer ned og sådan noget. Så jeg får nok en bøde. Så jeg er svært ved at tage de her bøder seriøst, fordi at det simpelthen er for billigt? Nej, eller? nej, det er helt fint. Det er fint nok, at bøden er på 500. Jeg synes, der er bare ikke nogen effekt på mig, fordi jeg gider ikke ligge og køre lovligt. Og det er helt konsekvent? Ja. Hvad er tendensen? Hvor mange bliver nappet 2 gange? Jamen, det er der jo rigtig mange, der gør. Altså førhen, der skulle der 3 gange til. Så fik vi de her nye regler, hvor vi bruger knallertrullefeltet. Og så skærmede man loven på den måde, at der kun skulle 2 gange til. Og det kommer selvfølgelig bag på nogen, men vi fortæller altid til de unge, når de bliver taget første gang, at lad nu være med at køre igen, fordi hvis I bliver taget igen, så ryger knallerten altså. Og der er jo så altid nogen, der ikke kan lade være. Sådan er det. Men der er også rigtig mange, der lærer af det, heldigvis. Det er jo det, der er meningen. Efter sidste gang, hvor jeg blev taget herude på en ulovlig scooter, så har jeg så valgt at gøre det lovligt, så den her gang så slap jeg igennem uden en bøde. Så det var meget heldigt.